Okay, hej alle sammen. I dag der skal vi spille Tokyo-updaten i Just to Impress. Vi har lige lavet en Just to Impress video, den skal du også lige se. I skal se vores Just to Impress. Men nu går vi direkte ind, og vi spiller freeplay, okay? Nej, jeg ved... Jo, freeplay til at starte med. Ja, godt. Men kommer vi så på den samme server? Okay. Ja, det gør vi. Man kan bare join hinanden. Er det sådan, at den starter nu, fordi det... Eller hvad er det, fordi det er... Jeg føler mig sådan... Oh my god. Okay. New items. Oh my god, der er meget. Jeg skrev ikke hjem. Ej, jeg siger ikke noget til dig. Oh my god. Okay, hvor skal jeg gå hen for det? Hvor cute. Prøv det derhen. Øj, hvor er det nuttet. Okay, det er nogle så gode ting, der er her. Ja. Ej, vi går lige ind i freeplay. Jeg siger måske lidt for meget. Oh my god, man, der er jeg så går direkte ind i freeplay. Du kan bare lige join mig ind i free. Det er gratis play. Ej, jeg skal ikke se derhen. Nej, gå det ind i freeplay. Jamen, jeg skal lige se, hvad der er kommet af sådan hår, for eksempel. Jamen, det kan man også ind i freeplay. Nej, server restarter om 5 minutter. Teleport. Oh my god. Oh my god. Okay, nu skal okay, hånden er sådan ret. Jeg har været inde og kigge på håret. Ja. Hånden er ved at nok sige ret god. Ja, også mig. Jeg lige en VIP og kigger. Oh my god, hvor cute. Det er faktisk nogle ret gode ting, det her. Jeg elsker det. Jeg elsker den her overtrøje. Okay, nu skal vi lige ind og kigge. Vi skal også udenfor at kigge på et tidspunkt. Mm. Det skal vi bare. Okay, nu skal jeg se ansigterne. Okay, der er kommet ikke så mange nye, men de er meget kawaii. Jeg kigger på ansigterne nu. De er meget kawaii, dem der er kommet. Er der kommet nye patterns? Jeg har ikke lige købt noget. Hvad har du købt, Anna? Måske det nye Game Pass. For Robux? Ja. Hvor meget koster det? 300. Der. Nå. Jamen, jeg får rig til at spille mine penge. Okay, vi laver cute outfit, og så går vi ud. Okay, det var alt fra Tokyo-updaten. Yeah. Okay, den er virkelig god, den er mega god. Den er super cute. Det er udenfor, hvis man tager et tog, så kan man komme herover. Yeah. Men vi vil ikke vise for meget, fordi I må selv få lov til at opdage det. Men ja, så bye! Bye!